Ups. Ja. Hvem skal have? Har du set din? Hvad laver du, ven? Er på bordet. Mathias, hvorfor er det, vi er her i aften? Det er fordi, det er sidste pilleaften. Er det sidste pilleaften? Sidste kemopilleaften, eller hvad? Nå, var det lige den, du snupsede der? Det var godt, ven. Lige den allersidste. Nej, det er måske lidt. Mathias, hvad er der sket med din arm? Den er brækket. Og hvordan skete det? Martin kastede mig i sengen. Slemme Martin. Vil det sige, nu har du spist den sidste kemopille, ven? Den ligger der. Ah, så skal du aldrig have det LORT mere. Så tager du en kage, ja. Ja, det gør det. Så tager jeg den der. Ja, gør du det, ven. Allerstørste. Men så langt der bare noget vand. Nå, Det ordner Martin. så ordner Martin eller også Christian. Se Christian.